Og velkommen til Høje-Taastrup Kommune, hvor vi følger de ældste klasser i 200 meter sprint uden forberedelsestid. Og nu til en solstrålehistorie. Høje-Taastrup Kommune har bevilget nye, moderne forberedelseslokaler, og som man kan se, er der rift om dem. Og dette er så resultatet af et år uden forberedelsestid. Lockout-rædslerne i 2013 og den efterfølgende hverdag presser fortsat lærerstanden i knæ. Chefpsykiater Michael Sieg-Heiler udtaler i forhold til skyldspørgsmålet, at det er som med hønen og ægget, og at lærerstanden sådan set jo bare kunne have lagt hovedet på blokken fra start.